Jeg går herover. Ja. Med masser af små søde unger. Og den har en lille sø. Og det er sødt, at den går og roder, hva'? Ja. Har du rørt ved dyrene? Nej, det har vi ikke. Nej. Nej, se, der ligger så sådan nogle små... Der er også nogle små unger. Nej, ja. Vi går lige herover. Grisemor, der ligger der. Sofie er i et heldigt vin. Hvem er Sofie? Det hedder grisen. Sol. Nej, Sofie. Det var bare et billede. Ingen adgang må ikke få os. Det gør vi. Prøv at se, der ligger også en kæmpe sol derovre. Ej, se, der går og kører. Se, jeg ved ikke, om man kan se det, men der var det, der lyserøde deroppe. Det er sådan en sol og den små unger. Så ja, og så er den også en lille hus. Nå. Det er rigtig hun også spiser. Ja. Så skider mor der ikke mere der. Nej. Se, det der er lyserøde. Man kan ikke så godt se det. Det der man lige har. Nå, men her står der Bacongrisen, tryne for trøfler, en gris. Vil du have et glas køligt sved? Nej. Elektrisk hegn, der stod i hegnet. Ja. Der det er køer. Der er en ko her. Hej, ko. Mu. Se, det er en ko. Den er rigtig. Der går også en ko der. Ej, prøv at se. Yay! Jeg ser lige, om der er lås på lågen. Nej, der er ej. Der er ikke lås på. Ej. Skal vi ikke gå derind? Vil du gerne derind? Ja. Du filmer mig så. Ja. Den er sat her. på at filme. Ja. Den er sat på.